Tak. Hey, my name is Eggs, it's spelled E-G-S. I'm a graffiti artist from Helsinki, Finland. Often I try to find places that not many people tend to go, because I find it really interesting also to expose my art, and maybe I can get something from the local culture myself, and I can hopefully influence some younger people to be more creative. I paint, my whole art is really based on three letters, EGS. That's what I started when I was younger, but now I start to use these shapes. It's more like abstracted letters, and here I am painting like it's only just the beginning, but I'm painting like melting ice, melting glacier, and they are like abstracted shapes, but based on the visual language of graffiti. It's a really beautiful country. It really has a special light. That was the first thing what I noticed. And of course the color of the ice was the first thing that struck me, like the blue, and that's the blue I'm trying to bring here to the walls. And the people are really friendly. Farvemæssigt er vi inspireret af det is, vi så, da vi kom til vores hostel ude i Spøgelsesbyen, tror jeg det hedder. Kom op den måde. Ja. Og så kunne se det her grå, der var meget sådan gråt og mørkt, ikke? Men de her isklumper, der flyder rundt, som bare er helt skinnende klare. Så det er lidt det er lidt de farver, vi arbejder med, og så arbejder han med de sådan mere organiske bløde former herover, og så er det meningen, at det sådan bliver mere og mere skarpt og sådan hakket. Og så er det meningen, at vi så skal sådan forbinde det mere og mere, ikke? Og så putter vi noget spray-effekt på til sidst. Men vi vil lige spare lidt på sprayen, fordi ellers så klister siderne bare sammen i bøgerne, og folk kan slet ikke være i huset. Så. Og det lugter... Ja, det lugter meget. Vi ved heller ikke om... Det kommer måske til sidst. Ja, vi putter lidt på til sidst. Ja. Så nu starter vi lige med det grundlæggende. Det tager lidt længere tid med sådan noget spandmaling, men det skal nok gå.
udover alle vores samarbejdspartnere og vores kunstnere og vores frivillige osv., så er der en masse virksomheder, en masse erhvervspartnere, som har været med til at løfte den her opgave også. Blandt andre Arctic Import af Greenland, LNS Greenland, Royal Greenland og Grønlandsbanken, for at nævne et par stykker. Men Nuuk Nordisk, det har været fantastisk og virkelig fedt at se, hvordan de også har budt ind med de kompetencer og de egenskaber, som de har i deres, altså som der findes i de forskellige firmaer. Alle byder ind og ligesom siger, at det her, det kan vi løse på den her måde for jer, så det gør vi. Nuuk Nordisk var heller ikke lykkedes uden dem. Men Nuuk Nordisk er også gigantisk, det er kæmpestort, det kan alt muligt, og det kan blive til alt muligt. Så der er altid brug for mere hjælp, der er altid brug for flere hænder, der er altid brug for mere input. Så det håber vi også at for 2019, at vi kan vokse på den side, og så få flere virksomheder og erhvervspartnere involveret i festivalen. Vi er allerede gået i gang med næste festival. Slutningen af 2019 ser det ud til. Så laver vi en festival mere, og så skruer vi endnu mere op. Vi har netop fået bevilget midler fra kommunalbestyrelsen i Kommune Rafik Sommersorg til næste år allerede, så vi kan gå i gang med at planlægge. Og det er mega fedt, fordi det bliver endnu bedre.
Og vi tager alt det, vi har lært af 2017 med os, og hælder det over i den næste festival også. Det bliver super fedt. Take a
bunga Emigrazione, cucine comunà Cara kamu bunga pilih Yang pilih pilih sang